Hej og velkommen til Rigtig Kaffe. I dag skal vi snakke om det allervigtigste, når man køber en espresso-maskine, nemlig vedligeholdelsen af maskinen. Og hvordan det er, man gør det. Hvorfor er det er så vigtigt? Og hvad sker der med dem, som ikke gør det, eller som lige prøver at hoppe over der, hvor gæret det er lavest? Når der bliver behandlet servicemaskiner, så ser vi, at langt størstedelen af de maskiner, der kommer ind til service, kunne være undgået med enten brug af filter, jævnlige afkalkninger og overholde renseprocesserne. Rigtig mange af de espresso-maskiner, der er inde til service, er nemlig grundet manglende vedligeholdelse. Hvis du kunne lide denne her video, så husk at like og subscribe og skriv ned i kommentaren, hvilken video du kunne tænke dig at se næste gang. Først så skal vi snakke om filteret og hvilken effekt det er, det har. Hjælper det overhovedet? Kan man lige så godt afkalke? Eller hvad er det egentlig gør, det her filter? Til at starte med, så forebygger det, at kalk overhovedet kan komme ind i maskinen. Et kalkfilter for jure, det tager nemlig kalk og klor og andre ikke så rare stoffer i vandet og filtrerer det fra, så det bare er dejligt rent drikkevand, man får til sin kop kaffe. Kalk er en af hovedsynderne til, hvorfor din espresso-maskine går i stykker. Rigtig tit og ofte, der oplever vi nemlig, at det er kalken, som det er, der går ind og ødelægger de her maskiner, fordi de sætter sig i pumpen, de sætter sig i termoblok, multiventil osv. Så brug et filter for at stoppe det meste kalk, for overhovedet at komme ind i maskinen. Filteret skal man lidt tænke som at være forebyggende. Så Jura har udviklet et Jura Klar Smart Plus filter, som er et kalkfilter til alle deres nyere private maskiner. Der sidder en smart chip nede i bunden af det, som kommunikerer sammen med maskinen og fortæller præcis, hvornår det er opbrugt. Der er det faktisk også lavet så smart, at hvis det er, at man prøver at snyde den for eksempel ved at tage og bytte den over i en anden maskine, tage naboens maskine og filter derfra og sætte over i sin egen maskine, så ved maskinen, at du har taget et brugt filter. Og det er igen for at være forebyggende mod kalken. Udover det, så er filteret her produceret i et biovenligt materiale, som er CO2-neutralt, og så er det produceret i Schweiz. Så nu tager vi og kigger lidt på, hvad er det, vi har i filterne her. Herover har jeg et helt brugt filter, som I kan se her. Og herover har vi et helt nyt og rent filter, som I kan se her. Som I kan se på de to filtre her nede i kopperne, så har vi koppen herover, hvor det er, der både er hvide og sorte korn. De sorte korn, det er aktivt kul til at tage metaller og og klor og andre urenheder i vandet, hvor at de hvide, det er sådan nogle små harpikskorn, som kalken kan sætte sig på. For så sætter kalken sig nemlig derpå i stedet for inde i maskinen. Og som I kan se over på den anden herovre, så er det bare lidt gråt og kedeligt. Og det er simpelthen fordi alle de her små bitte partikler, de er blevet brugt op alle sammen. Så herover er det på tide, at vi skifter filter. Men lad os prøve at se, hvad for en effekt har filteret egentlig? Og til at finde ud af, hvilken effekt som det er filteret har, så kommer vi til at lave 2 glas varmt vand fra maskinen her. Et, hvor det er, at vi bare har postevand fra vandhanen i maskinen, og et, hvor det er, at vi sætter filteret i. Og så har vi sådan nogle strips til at måle vandets hårdhed, så vi kan måle, hvilken effekt det har. Så her har vi postevand, vi starter med, koppen ind under, og så trykker vi på varmt vand. Så kan vi lige tage sådan nogle her. Det er sådan her, får man med til køb af selve maskinen, så det er, man kan tage lige et glas vand, et strip her ned i, og så kan man indkode det faktisk på maskinen. Den viser det på med billedet, som I kan se her. Og så kan man skrive det ind på maskinen, så tager man simpelthen bare læser strippen og skriver det ind. Nu tager vi bare her, stikker den ned i vandet hurtigt og op igen. Og så kan man se, at den begynder stille og roligt at blive rødere og rødere. Og den er faktisk relativt hårdt vand her i Aarhus, hvor det er, vi holder til. Nu prøver vi også lige hurtigt her at tage og måle vandets hårdhed, inden at det bliver varmet op. Så vi har der, hvor den bliver varmet op, og her tager vi bare direkte ned i vandtanken her. Og så begynder den igen stille og roligt at blive rødere og rødere. Og så vil man faktisk kunne lægge mærke til, at det vand, der bliver varmet op, der viser den faktisk, at den har væsentligt hårdere vand der, end det, som der ikke bliver varmet op. Og det er fordi kalken den bliver frigivet på højere temperatur. Så når det har været forbi varmelegemet, så bliver kalken frigivet. Så når det er, at du skal indstille din maskine, så skal du tage og måle, sæt pH-striben her ned
i vandtanken for at måle vandets hårdhed i vandtanken. Og så kommer der en fin strip op, præcis samme som den her, kommer op på skærmen her, så det er, at man simpelthen bare skriver den ind. Og lad os så få sat filteret ned i og lave samme test. Så med alle Jura espresso-maskiner, der får man en filterforlænger med, så det er, at man kan nå ned i bunden på vandtanken. På sætteren sætter den sådan her, der er et lavlangt rør, og mange andre, så er det en top, man sætter på filteret. Men vigtigt, vandtanken af. Så har vi filter ned i. Samler lige det her. Og tager vi bare og får den ned i bunden og drejer den på plads. Og så kan vi sætte den på her. Og så kan I se på skærmen, at den viser præcis, at den har et filter i, at den selv registrerer det. Og nu har vi fået monteret filteret i, og så laver vi en kop varmt vand. Sætter vi den til side her, så her har vi den, hvor vandet bare har været igennem maskinen uden filteret. Her er bare direkte i vandtanken. Og så har vi her, efter filteret har gjort sin effekt. Og som I kan se, helt grøn. Så det er så meget kalk, som det er filteret tager ud af vandet. Vi håber, du kan bruge denne her video til enten her, efter du har købt maskinen, så du nu ved præcis, hvordan det er, du skal vedligeholde og passe sindssygt godt på din Jura espresso-maskine. Eller her inden køb, så du ved, hvad er det kræver af mig at have en espresso-maskine. Hvis du har spørgsmål til vedligeholdelse af din maskine, så tøv ikke med at kontakte os på 70 777 303, eller skriv til vores mail info@rigtigkaffe.dk, eller kom ned i en af vores fantastisk flotte showrooms. Hvis du kunne lide denne her video, så husk at like og subscribe og skriv ned i kommentaren, hvilken video du kunne tænke dig at se næste gang. Tusind tak fordi I så med.